Hej og velkommen til min første video. Jeg hedder PandaBoy.dk, og jeg vil gerne spille lidt Minecraft. Og det er min første video, jeg stort set. Ja, det er min første video, jeg har haft. Jeg har også haft en anden kanal. Men ja, jeg skal spille lidt Minecraft. Og jeg kigger på det her. Men ja. Som I kan se her, synes jeg ikke, at min skærm fylder det hele. Det må jeg sige undskyld, hvis den ikke gør. Men ja. Hvis den ikke gør det, så skriv lige til mig, okay? Ja. Men i dag skal vi spille lidt... Hvad skal vi spille? Skal vi spille lidt Bowlblood? Nej, Blocking Dead. Vi spiller lidt Blocking Dead. Og jeg går her. Hakker. Jeg går ind på Bowlblood. Ja. Eller herinde. Glædelig jul. Og jeg skifter snart skin, som en af mine venner har lavet til mig. Jeg skal lige hurtigt finde på noget til det. Eiffel Tower, Eiffel Tower, Eiffel Tower, Eiffel Tower, Eiffel. Jeg kan bare til Eiffel Tower. Eiffel Tower. Undskyld, hvis I venter lidt lang tid, men Eiffeltårnet. Okay, jeg har en idé. Jeg er ikke så god til billedpapir. Jeg skulle tage lidt af det der. Ej, hvorfor skulle det lige være det? Så det hurtigt det der, så går det lige hurtigt. Ja, og så derpå. Og så. Jeg sætter bare lige hurtigt hjemme. Ja, men jeg har ikke rigtig noget at snakke om, hvor jeg er jo ny på det her, og jeg er ikke særlig god til at lave YouTube på en anden kanal. Der lavede jeg ikke så meget. Der filmer jeg faktisk næsten ikke over med computer. Ja, please, vær så meget på den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7. Og der er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den her, ja, den der, og den der, den der. Høj. 1, eller 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Jeg er ikke så god til det der. Men hvis jeg nu. Hvis I ikke kan lide mit banner, så må jeg virkelig undskylde det, at jeg ikke har gjort så meget ud af det. Jeg er ikke så god til det. Men ja, undskyld. Oh my god, min lige nu gør det. Eiffel Tower, min lige nu. I hvert fald ikke det. Jeg er slet lidt der. Jeg har aldrig prøvet at være i Paris, så det er ikke min skyld. Det er skylden til mine forældre.
Og sikkert ingen, der ser den her kanal alligevel. Ja. Undskyld, hvis jeg ikke smager så meget, det var det er lidt vildt. Og I skal også gå ind og se på DK Panda og Dog.dk. Oh my god, hvor dårligt kan man lige være til det her. Og giv subscribe til dem. De alle sammen er rigtig gode venner, både på Skype og det og ja, okay. Vi må lige udsmøre den. Undskyld. Super hoop. Undskyld, men jeg kan ikke lide det. Det er både en vis. Måske alligevel. Super hoop. Jeg finder lige noget til... nu er der godt det meste. Jeg ved godt, det er Paris, men... Seriøst Paris... jeg kan ikke lide pixel art. Den eneste er faktisk bare, vi... Den her grimmer, den er flottere end de andre. Undtagen for den der pixel art. Wow, legendary. Ja, kom nu, legendary. Ja, kom nu, legend. Det var min poop. What the fuck? Wheel of Fisa? Wheel of Fisa? Oh my god. Jeg ved ikke, om jeg giver den bare poop. På grund af den der. Hvordan kan jeg komme på en 6. plads for mit skrammel? Hvordan kan den der vinde? Oh my god. Hvor lang tid har vi optaget? Vi har optaget i ikke så lang tid. 8 minutter. På grund af det så kan vi godt hurtigt nå en ja, hvad kan vi nå? Vi tager blokken det. Men ja, I skriv nu i beskrivelsen, hvis det hakker lidt nu. Lag. Oh my god, lag. Undskyld. Lag. Hvorfor skal det her altid for mig? Sådan der. Jeg er tilbage. Men I skal bare lige skrive noget til mig. Jeg har ikke særlig mange spil på min computer. Jeg har faktisk kun Team Fortress 2, Rocket League, Minecraft og CSGO. Men ja, I skal skrive, hvad I godt vil se, jeg spiller enten på måske Minecraft eller noget andet. Og nu skal I se, om jeg har dræbt zombier. Og det bliver ikke for sjov. Men I må godt faktisk godt sige, I må godt sige andre spil, jeg skal prøve at se, jeg kan gøre. Men det skal ikke være alt for dyre spil, for jeg har ikke særlig mange penge. Og hvis min stemme er lys, så er det på grund af,
at heller ikke Skype kan tage min stemme mørk. Det er lidt mærkeligt. Ja, jeg er en mega awesome gut med mega lækker stemme. Og så kan Skype ikke tage imod den. Jeg kan ikke lide de her marker. Jeg kan ikke se noget. Ja. I hvert fald, jeg ændrer skin lige om lidt. Så der er ikke noget med, det skin er grønt og alt muligt. Og jeg ved godt, ja, I kan bare finde den med Skintex. Det er altså blåt og mit er grønt, så er jeg næste og kan have knife, den der zombie. Grøn kævel. Ej, jeg vil ikke være helt alene herinde. Siger man ikke, det er det værste sted at være i kirker? Husk det, børn. Kirker? No go. Jeg godt, den er tog. Ja, kom. We friends. Vi skal bare kaboom. Kaboom. De zombie elsker hjerner, mand. Og i det her, der tjener man rigtig penge, eller ikke rigtig. Her tjener man Hypixel penge, eller gems, eller noget andet. Coins. Så jeg kan få sætte bare en kævle, så jeg kan få 2 coins. Men ja, det man kan få faktisk. Og nej. Lad os mig dræbe nogen. Okay, jeg går ud i det, for jeg... Jeg har ikke selv for at sige. Jeg har ikke forberedt det her. Jeg har ikke forberedt det. Men på min gamle kanal har jeg ikke selv mange følgere. Let's do it. What straight? Nej, jeg mistede min kniv. Okay, jeg bare... Oh my god. Hvordan kan man miste en kniv? Jeg har aldrig prøvet at miste min kniv, det her. Jeg mistede min kniv. Ikke død nu. Okay. Jeg døde. Jeg er ikke særlig god til det her. Jeg fik 16 coins. Nå, men jeg skal lov at se, hvor lang tid vi har filmet. I 13 minutter. Skal vi nå til skridt? Ja, jeg har en idé, hvad vi kan lave noget sjovt. Og det er ikke på Hypixel, det er faktisk på noget andet lækkerier. Nogle smukke ting. Og ses. Jeg Saturday, ham skal I også give et subscribe. Han skal også give et subscribe, på grund af han er også, det er faktisk ham, der har lavet det der skin, der har lavet det. Hvad nu er det? Hvis min skærm bliver sådan til det på af, måske kan vi få ham der at lave mit skin ind i videoen. Jeg vender til at svare mig, imens jeg spiller ikke Gas-Tiv, men det har jeg allerede gjort. Jeg spiller faktisk jeres liv, imens jeg ser den her video. Jeg håber faktisk, I er rigtig godt kan lide den her video. Jeg håber... What the fuck? Jeg håber, I godt kan lide, at jeg kommer. Skal vi spille lidt? Vi spiller det lidt.
Og bringer på Danmark. Det Minigame Masters. Skal vi gå bare ned den der. Ja. Jeg er faktisk ret nervøs. Jeg kan virkelig godt lide at filme. Jeg synes, det er hyggeligt. I hvert fald med dem, der ser mig filme. Ja. Okay, vi begynder nu. Skal vi sætte lidt liv på? Jamen, hvis I ikke kan høre, hvem har det? Hey Jakob? Ja. Jeg filmer. Damn. Vil du være med? Hvad filmer du? Minecraft. Jeg tror, vi er for mange personer herinde. Men det er ham, der har lavet mit skin. Nej. Okay, det lyder meget akavet. Hvad? Det lyder meget akavet, det lyder som om jeg er meget yngre end jer. Ja. Og jeg har sagt, at de skal gå ind til dig og give dig subscribe. Må jeg spørge, har du fået nogle subs endnu, eller? Jeg er lige begyndt på kanalen i dag. Så ja, det er det første video, du er i gang med lige nu. Ja. Eller jeg har også en anden kanal, men den gik i bug. Hvad skete der? Jeg kom til at downloade noget, men ikke skal downloade. Okay. Jeg downloadede mods på en eller anden, og så når jeg filmer, så var det bare pixelerer og alt muligt. Men jeg bruger OBS nu. Hvorfor er jeg så dårlig til det her minigames? Og Jakob, Okay. du kalder mig selv The Bowmaster eller andet. Nej, jeg var faktisk ikke særlig god til burde. Det har aldrig været. Nej, jeg skal det heller ikke. Jeg kan ikke. Alle. Hvor mange har jeg fået? Jeg har fået en. En sub eller en kill? Et kill. Og de står lige foran mig. Jeg er glad for, at det lagger i Battlefield her, så kan folk se, hvor dårlig jeg er. Battlefield. For ellers vil jeg filme det, og så kan folk se, hvor dårlig jeg er. Ja, bare for at view det. I må ikke hate på ham, bare på grund af Battlefront. Hvorfor skulle de hate på mig for Battlefield? På grund af andre ikke har det endnu, sikkert. Ja. Det kom ud for en måned siden, helt seriøst. Og der er også lige kommet en ny map. Nej, jeg fik ikke nogen kills. Ni abonnementer, hva'? Det er god. I2 er kommet, og det er afløst. Black MVP her. Med Jakob. Hvor lang tid har du haft det? Jeg er i et par måneder, 3 måneder, men jeg har også været sådan meget inaktiv i 3 måneder. Ja, hvor mange subscribers har du? 9. En af dem, som ikke er mine venner. Det er noget. Det er fandme fedt. Hey, er det ikke sandt, at du kender WK? Jo. Jeg kender mig faktisk personligt. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kender ham. Han er ret cool, selvom han er lidt boldelig. Han er lidt boldelig. Er det ikke kun DK, der kender ham? Altså, mig, Dørben og DK Panda, vi går alle sammen i... mig, Doc, Dørben og DK Panda, vi går alle sammen i samme skole. Og det plejer vi også at gøre med Gun Magnus. Så jeg er bare den eneste, der bare står herinde og bare intet laver. Ja. Folkens, jeg er på 3. pladsen. Væk med dig, grøn, der er for mig grøn. Desværre er Nikos første hvad nu. Desværre er Nikos første kanal for at lægge op, så han ikke kan skifte sit navn. Så han kan ikke skifte sit navn på YouTube. Så han blev nødt til at lave en ny kanal og kalde den for DK Panda, og nu har han kun 29 subs.
Og jeg har spurgt dem, om med Doc, han giver lave et banner. De var så flot. Så I lige den plads, jeg kom på? Men dit var så flot, dit banner, og så gør jeg også bare godt at have et. Så vil jeg gerne have mit banner. Nej, så gør jeg også godt at have et banner. Af ham. Ja. Ja, jeg kan også godt lide det. Det er nice. Med Skype-navn synes jeg passer perfekt. Hvorfor? Pandaboy. Jeg var nede med en kanal for 23 timer siden. I går. Oh my god. Videoer. Jeg har slået stoppene på min gamle anden kanal, som bare hedder Jacob Saturday, men jeg har jo ændret navn til Saturday nu. Der var 7 under andre, som alle sammen var nærmest den samme person. Jeg var nødt til at slette... Gun Magnus. Jeg var nødt til at slette en af mine YouTube-kanaler. Du har ikke drillet mig med det, jeg glemte min afgangshoved. Og jeg fik det for... Hvad var det nu? Jeg driller ikke folk. Det kan meget mere under mig op. Lige så jeg tro på det. Lige så jeg tro på det. Jeg tror ikke på det, på grund af du har ikke engang ødelagt mit Minecraft endnu, så jeg tror ikke på det. Ellers jeg tror jeg på, at du er en dejlig og så gut. Og det mener jeg på grund af, at han kender mine oplysninger til min Minecraft. Ja. Der er lavet med skin. Ja, men jeg er jo en god person, så hvorfor skulle jeg gøre sådan noget? Det er godt. Du er ikke på grund af... Jeg kan godt være sådan en ledeperson og gøre nogle dumme ting og sådan noget, men... Jeg har aldrig gjort noget, der rent faktisk skal skade noget fysisk, eller... Så, kom med navne. Kom med navne. Er det Kurt? Nej, det er Kim. Han sidder og ser Manu Full Metal Alchemist. Han ser King Bradley kortkamp. Hvorfor er det dårligt det her? Jeg kan godt lide, at da vi spillede et eller andet, så kunne jeg bare høre, at de store bror bare åh! Kan du så godt det der? Men jeg tror, jeg slutter af for, at dem, der vandt. Men jeg tror, jeg slutter af her, og så siger jeg farvel. Og tak for i dag. Sig farvel, Jacob. Farvel.